Kig på banken. Den gør der ikke noget. Kør lige igen. Ja. Så ned og prøv at. Hej og velkommen til MTB.dk. For et stykke tid siden, der var der DM i XC i Rolskov. Og i den forbindelse blev der lavet lidt forbedringer og lidt tilbygninger på DH-sporet. Blandt andet en lille rock garden, som man har bygget sådan på den nedre del af sporet. Og der skulle vi kigge på den her video. Jeg har ikke kørt den før, videoen her, så jeg har taget Christian med, som havde kørt den en enkelt eller to gange før, som lige kunne vise lidt vej. Så det var sådan set formålet med videoen her. Hvis du kan lide, hvad du ser i videoen, så smid gerne en tommelfinger op, og har du nogle spørgsmål til videoen, så skriv også gerne en kommentar i kommentarfeltet. Det hjælper videoen og min kanal rigtig meget. Jeg tror, jeg følger op sidst i videoen, hvad min indtryk og så videre var omkring den her nye rock garden på DH-sporet i Rold. Nu skal vi cykle. Bis. Den nemmeste linje, det er bare her. Den har jeg kørt. Har der været en lille bøgemagtig ting. Det er svært at holde fart igennem. Ja. Det er okay, eller, og så kan du hoppe kommer ned til den sten. Du ser her, der er i hvert fald nogen, der har lidt pedal. Jeg har haft en pedal på der, ja. Jo, fordi hvis pedalen griber i der, og du fortsætter frem, så smadrer du stille. Ja. Hvis det er som en tynd XC-ramme. Ja, så herned. Ja, så kan du bare. Og så kan man poppe den ud over den der. Bare ikke lige lande i den stup der. Nej, man skal holde lidt til højre måske. Ja, jeg har kørt den et par gange. Hvor dybt er det? Det er sådan okay dybt, er det ikke det? Hoftehøjde. Ja. Ja. Og så skal man køre videre ned. Ja, ned her, eller hvad? Ja. Jeg hopper ud over der. Jeg kan ikke være fart, ja. Der ligger også et eller andet her, man. Ja, men jeg ved ikke, om det er. Er det så en, man kommer der? Jeg tror, det er et træningsstykke, det her. Ja. Det her. Kan du dreje her, den der ligesom er sat. Ja, så kom ind her. Ja. Og hvad så? Ja, sådan lidt. Kan du rulle? Kan man rulle den der? Det kan man godt, kan man ikke det? Ja, det kan godt. Og så komme ned. Og så er der en sten mere her. Så kan du rulle der. Det virker helt vildt logisk, når man går her. Ja. Så man så kommer køren. Og så ind her. Det bliver svært at holde fart der, så hvis du vil lave noget. Ja, man skal faktisk lidt langt her på den her for at komme ud. Det er til folk under 40. Ja, du er vigtig. Du er vigtig. Men det stykke, jeg kan sige, det hører, det er jo bare et træningsstykke, du ruller igennem. Ja, det der. Ja, det kan man. Men man kan måske tilvælge det i hvert fald. Jeg tror godt, man kan finde en linje fra det øverste, der er så hernede måske. Ja, det er da okay, det der, er det ikke det? Det jo, første stykke ind. Du ruller det der. Så skal du i hvert fald. Ja, den skal poppes. Ja. Så jeg vil bare skubbe den. Og. Men du har kørt den her, ikke? Ja, den har jeg skubbet over. Okay. Den er sådan lidt. Og så har du kørt til venstre? Ja, jeg har bare kørt til venstre, når okay. Jeg tager hoppen. Okay. Yep. Men du har rigelig fart. Ja, det kan jeg godt se. Droppet der, det er bare at skubbe ned. Ja. Ej, det virker sådan rimelig tilforladeligt. Nu kigger jeg lige på igen. Det var bare her, du kørte ud, ikke? Og vi holder lidt. Kør bare her? Her henover, ja. Ja, her. Ned over træstammen. Ja, duk. Og så rundt. Jeg kom meget over til siden der, ja. Og så blev jeg lidt bange for den rod der. Kig på banken. Den gør der ikke noget. Kør lige igen. Ja. Nu ser vi, om vi kan komme ind på den nye linje her. Yep. Kan du komme derind? Åh, pas nu på.
Jeg lige skal kigge linjen lidt mere ind. Jeg tror, vi skal ud over den her. Jeg så ikke engang, hvor jeg kørte ud. Jamen, du kom herud. Nu kørte du over den der. Jamen, kan jeg lige prøve igen så? Jo, jo. Du behøver selv ikke starte helt toppen, hvis det er. Oh. Nu ved vi jo godt, du kan komme derover. Men tror du ikke, man kan rulle den der? Jo, men jeg skal jo have forhjulet ned på den der. Tror du, skal have den ned på stenen? Jo! Oh! Men du havde i hvert fald lidt imod her. Var det om imod? Ja. Jeg skal bare lige her. Så hvis jeg lige har haft lidt mere fart på, kunne jeg lige boinke lidt. Det var fint rulle den sidst, det var heldig nok. Kunne du godt rulle den sidst? Det gør ikke det? Jeg var jo et eller andet. Den kører jeg ikke over den der. Det gør jeg ikke. Det skal jeg sige. Det skal jeg fandme ikke. Det kan du godt. Så når jeg får den sækket 30%, hvad sker der så? Så sidder mit tøj der. Tag noget af dit tøj her, så du bliver lettere. Bare så maven. Ja, tak. Alle de gode råd. Okay, det bliver også noget lort, det der. Det kan du godt se. Ja, det kommer til at koste en bagskifter. Men du har penge nok, jo. Jeg har penge nok, jeg kører ikke til. Ja. Ingen problem. Ja, men det der, men det må, du har måske mere fart på op i svinget der, end du kunne få før, eller hvad? Ja, det er det samme. Okay. Men det er ligesom, når du lander, der er lidt mere landing, end der var før. Ja, men jeg synes også altid, man skulle hoppe ud for den sten der. Ja. Åh, la la la. Nå, prøver lige med noget POV her. Så vi kan få det til at virke. En halv sten. Åh, oh, jeg kommer lige ned der. Nej, det gør jeg så ikke. Nå, det vidste jeg. Nå, kom vi ned her. Nu skal vi lige gå ned. Og ligesom om der er bøm her. Hop! Og så kan man komme ned på sporet her. Nå, der er rigtig veldig kendte hop her. Det er meget sjovt, at den er gang. Den er okay udfordrende faktisk. Men som vi snakkede om, det er sjovt, at vi lige været i Østrig og kører i lang tid. Eller i en uges tid, ikke? Og der kører man bare sådan noget her, uden egentlig at tænke så meget over det. Fordi, ja, men så lige snart man kommer hjem til Danmark, så piver man lidt og skal lige sætte lidt andet. Men det er fedt. Så nu tror jeg lige, vi tager et full run fra toppen af, hvor vi så kører Rock Garden med i bunden. Det er det sidste hop, der kommer, hvor du kører lige ud der, inden du drejer til. Ja, det har jeg heller ikke prøvet. Fordi hvis du hopper lige ud, så lander du, hopper blind, så lander du i alle de rødder der. Det er men det er inde i svinget der, eller hvad? Ja. Men det har jeg ikke prøvet endnu. Jamen det hopper jeg ikke sådan rigtigt. Nej, nej, vi kan også bare tage en anden linje. Men jeg skal også lige det andet gear. Nej, det skal jeg også. Ja, så kører vi til bunden. Det begynder også at regne nu, kan jeg mærke. Ja, så er det og jeg laver sukker, det ved du godt. Jeps. Ja, sådan, ja. Åh, det er et godt udtryk. Det skal jeg til at bruge. Ah, cool run fra toppen her. Og ned og prøve den nye Rock Gardens. Hop. Nå, jeg ikke har kørt endnu. Hvor I? Ej, der må vi lige gappe en dag. Må jeg selv lige holde lidt afstand. Jeg tager Rock Garden her. Den er lidt våd nu. Hop. Hop.
på den. Ja. Ja, skiver den. Det var Ny Rockgarden i Rolskov på DH-sporet. Det primære spor, eller hvad kan man sige, den primære linje, den var ret sjov. Den var okay teknisk faktisk. Den er altså selve det at køre på stenene på toppen, der er ikke det der det mest tekniske. Det ruller sådan set lidt af sig selv, men det drop du kommer ned til, det er sådan, der skal man ikke have for meget fart på, man skal heller ikke have for lidt fart på, og så skal man sådan være rimelig komfortabel ved at tage sådan en drop med okay lav fart faktisk. Men man kan ikke få ret meget fart på, men man skal heller ikke have ret meget fart på, så ellers så kan man ikke rigtig styre bagefter. Men den synes jeg faktisk var ret sjov. Og så var der den linje, hvor man lige kunne køre af hovedlinjen, hvis man kan sige det, og så køre ned på nogle sten, der var til højre for og lige rulle ned over dem. Så var der den linje, Christian kørte, som jeg ikke kørte. Det virker for mig sådan, som om den ikke helt var færdig nu. Jeg ved det faktisk ikke, om de er færdige med det hele deroppe. Og så lå der nogle flere sten op på toppen til venstre for den der hovedlinje, vi kørte med droppet på. Som også for mig virker som om, at de stadigvæk ligger lidt tilfældigt, og at man ikke helt er færdig. Men jeg ved det ikke. Det kan også godt være, at jeg bare ikke kan se linjerne, eller ikke er dygtig nok til at køre det. Men hvis du ved noget om, om man er færdig eller ikke er færdig, så skriv gerne lige ned i kommentarfeltet her, så vi andre kan blive lidt opdateret på, hvad der foregår derude. Men super fed tilføjelse, synes jeg faktisk. Lidt sjovt, at det er et XC-løb, der laver sådan nogle ting her på et DH-spor. Men super fedt, nonetheless. Så, og der, hvis I kunne se i det videoklip, hvor vi kørte full run, så var der også et lavet et hop ind i et sving, som vi heller ikke rigtig har prøvet, som også så ret spændende ud og en god udfordring, som jeg tror, jeg vender tilbage til. Og skulle lave en video derfra også. Hvis I synes det, så skriv en kommentar nede i kommentarfeltet. Men alt i alt en god dag på sporet igen. Det var dejligt at være hjemme og komme ud i skoven. Tak til Christian for igen at lave en lille video sammen med mig. Det er jeg super glad for. Men ellers vil jeg ellers bare sige tak for den her gang. Måske vi ses på sporet. Peace. Den er lidt våd nu. Hop. Hop. Så er vi i bunden. Ja.